Carepleje er en privat leverandør af hjemmepleje. Vi har eksisteret i 5 år og er aktive i Kolding Kommune, Fredericia Kommune, Middelfart Kommune og Vejen Kommune. Vi beskæftiger i dag over 100 ansatte, som omfatter vores kontorpersonale samt vores hjælpere. Hvis du er visiteret hjælp fra din kommune, kan du selv frit vælge, hvem der skal komme og yde hjælpen hos dig. Her står Carepleje gerne til din rådighed. Det er vigtigt for os, at du oplever Careplejes værdier, når vi besøger dit hjem. Vores værdier er omsorg, tryghed, respekt og fleksibilitet. Og for at leve op til det, vil vi altid have, at du som borger skal være i centrum, når vi besøger dit hjem. Når du får din daglige pleje af vores hjælpere, vil du opleve, at vi forsøger at planlægge på, at du så vidt det er muligt får besøg af den samme hjælper. Hvis du er bosiddende i en af de kommuner, hvor vi er aktive, kan du helt uforpligtende ringe og bestille en tid til en samtale med en af vores hjælpere, som vil besøge dig i dit eget hjem.